Hvor skal jeg begynde? Ja, jeg elsker sygt højt, og jeg ved, jeg altid vil være der for dig. Eller, det håber jeg, du ved, at det vil jeg. Vi er som kaffe og sukker, men pointen er, at vi er som slags for hinanden. Ja, vi har skændt, men det gode er, at vi altid bliver venner igen. Og det er en god ting, at kunne gøre mellem venskaber. Og ja, jeg elsker dig, min lille ven. Min lille bedste ven. Ja. Hvis jeg nogensinde havde chancen for at besøge dig, ville jeg give alt for den chance. Pointen i alt det lige jeg har sagt, er, at jeg totalt elsker dig 100%. Fra 1 til 100 elsker jeg dig 100%. Fuldt ud. Ja, jeg elsker dig, og det kører vi ved med at sige, fordi det betyder virkelig meget for dig. Jeg ved, vi har været igennem meget, og ja, men jeg har indset, at du virkelig betyder meget for mig, og at jeg ikke kan undvære dig. Hvis jeg nogensinde mister dig, så tror jeg aldrig, jeg vil kunne tilgive mig selv. Ja, okay, det lyder lidt bare sådan. Ja, jeg elsker dig 100% fuldt ud, og undskyld, hvis jeg nogle gange ikke lige har tid til at snakke med dig, men ja, det er jeg virkelig ked af, at jeg ikke har, og jeg skal nok få mere tid til det. I promise. Jeg elsker dig virkelig, virkelig højt, Mille. Det skal du bare vide, at jeg elsker dig. Og undskyld, at jeg ikke gjorde så meget ud af den her video. Jeg er ret dårlig i det. Men ja. Helt Pepsi og Cola på fucking eventyr.